Hej! Hej. I dag, der skal vi bevise noget cosinus. Jeg kan lige skrive cosinus. Det er fint. Nå. Vi har lavet sådan en bitte trekant her. Den er fuldstændig vilkårlig. Og den består jo af en vinkel A, en vinkel B, en vinkel C, en side A, en side B og en side C. Og så har vi lavet nogle små andre finurlige løjer ting. Der er et punkt, der hedder D, hvor der er en højde her fra C til siden C, som vi kalder for H. Kalder vi det her stykke for X, og det her stykke for C minus X, siden det er siden C minus X. Så kunne vi ligesom bruge Pythagoras på den her trekant 1 måske. Så sker der det, at vi skriver B lige med X n plus H n. Så kunne vi også bruge Pythagoras på trekant 2, som så vil hedde A n lige med H n plus C minus X i n. Ja. Og nu vil vi gerne isolere H i begge ligninger, siden vi kan se, at den indgår i den begge to. Ja, det er flot. Bum bum. Så isolerer vi. Det gør vi ved at sige vi bytter bare lige lidt om på. H i anden lige med BN. Det var styr på de ben der. Minus X. Og vi isolerede H i den ene. Så isolerer vi H i den anden. I anden. Ja. Lige med A i anden. Minus C. Minus X. I anden. Det er du ved. Og det her, det vil jo ligesom sige, at B i anden minus X i anden er lige med A i anden minus C minus siden af det her. Det er jo ligesom det samme, så kan vi sætte dem lige med hinanden. Ikke og. I anden. Ja. Pause. I anden. Og nu skal vi så finde ud af, hvordan vi kan skrive det her parentes C minus X i anden på en pænere måde. Så det gør vi lige. Vi har det her C minus X i anden. Og det må vi jo antage, at det er fuldstændig ligesom at sige C minus X gange C minus X. For at skrive det her på en pænere måde, så kunne vi skrive minus C gange X plus C gange C plus X gange X minus X gange C. For at forkorte det lidt, kunne vi skrive C i anden, plus X i anden, minus 2 gange C gange X
Bum. Bum. Ikke noget med i anden. Nej, Ja. det er lige der fast. Hvis du lige laver sådan en... Nej, Ej, okay. nej. Kriller. Guys, det skulle afløbe. Jo! Så havde vi lige den udregning der, som vi tænker, at vi sætter ind i vores lille formel, som vi har. Ikke? Jo. Bum, bum, bum. Jo. Og den hedder B. I anden minus x. I anden. Lige med A I anden. minus. Undskyld, det var forkert det der. Ja. Det sletter vi lige. Og så siger vi C plus x. I anden. Ja. Minus 2 Du skal huske Gange. slutmarken. C gange x parentes slut. Så er vi nødt til at hæve en parentes her. Fordi vi har en lortparentes. Den gider vi fandme ikke have. Så der skriver vi bare B. I anden. Minus x. I anden. Ja. Lige med A. I anden. I anden. Der er mere. I fjerde. Nej, anden. Ej, det var også bare for sjov. Det var sgu sjovt, det der, du. Bitte hage på For der. satan, der var en bitte hage på. Nå. Jamen, der har vi så næsten det færdige resultat her. Eller, det er for sjov. Hvad fuck er det der lige der? Det er X. Ja. Bum. Så kunne vi jo fjerne det der x2, fordi det står på begge sider af lighedstegnet. Det går ud med hinanden. Og så får vi et fint resultat her, som hedder b i anden lige med a i anden minus c i anden plus 2 gange c gange x. Ja. Yeah. Hej igen. Nu mangler vi jo blot én ting. Ikke Christian? Jo. Vi mangler jo at finde ud af, hvad fanden det her x-lort det er, ikke? På trekant 1, der bruger vi nu, at vi ved, at cosinus altid er den hosliggende divideret med den kan sige divideret med hypotenusen, ikke? Så vi siger det var satme slet ikke rigtigt det der. Ja, finte. Ja, nu står bare en anden, ikke? Så ja, vi har cosinus. Forkortet k til k, ikke cosinus, k til vinkel a. Ja, lige der, som jeg lige er kommet til at viske ud. A, det er lige med. Den hosliggende katete, det vil sige x, divideret med hypotenusen, som er b. Nu mangler vi bare at isolere x i den her. Og det gør vi simpelthen ved at skrive x lige med b gange cosinus til
Og nu kommer det gyldne øjeblik. En Christian, en åbenbaring til mig. Ja. Og det er at... Og så finde det. 2 sekunder. Det er åbenbaringen. Helt sikkert. Bare en. Hold nu kæft. Ja. Du kan også bare tegne ind over. B i anden lige med A i anden minus C i anden plus 2 C gange B gange cos til A. Bam! Bam! Og så er der lige en forklarer. En forklarer. Ja, der er en. Skal vi lige have et eksempel? Der er en forklarer. Ja. Det vil sige, at vi kan jo lige teste det her ved at bytte lidt om på nogle bogstaverne. Ikke? Så vi tager AN lige med BN lige med CN. Undskyld, det er slet ikke rigtigt det her. Undskyld, Mads. Undskyld, Mads. Vi mangler noget gangster-rap. Plus CN minus Det er nattøj. 2 gange B. Det var ikke... Du skal lige huske at sige, at en forklarer det der. Ja, det er til Clara personligt. Gange K sinus til A. Og så det bliver jo fuldstændig det samme, fordi det er begge om mig, ikke? Til Clara. Skal folk sidde og glo på det i 12 minutter? Ja! Nå, Mads, tak for undervisning. Vi forstår alting. Tak for i Ja, dag. tak for i dag. Det var dejligt. Hej med jer.